Tandlægebesøg kan faktisk være rigtig dyre. Og virkeligheden er, at en gennemsnitsdansker over sit liv skal bruge ca. 140.000 kroner for at opretholde sine tænder i optimal tilstand. Nogle af os kan slippe med 30.000, det er bare tandrens og eftersyn gennem hele livet, mens andre bliver ramt af store sygdomme og skal op og bruge 2, 3, 4, 500.000. Og som med alle andre former for sygdomme, så ved vi jo ikke på forhånd, hvem det er, der bliver ramt. Med en tandsikring 2040-60 sikrer vi, at du altid har råd til den rigtige behandling på det rigtige tidspunkt, uden at du skal bekymre dig om store uforudsete tandlægeregninger. Hos os er du dækket fra dag 1, så længe du melder dig ind senest den samme dag, du har været hos tandlægen. Og vi ser ikke på din historik. Og det betyder, at uanset om din skade er gammel eller ny, så hjælper vi til. Første år dækker vi med op til 20% af din regning, andet år op til 40%, og fra tredje år frem, så ligger du på 60% dækning. Derudover dækker vi 100% af dine årlige tandrenser eftersyn for op til 1.000 kroner om året. Og når du skal have refusion af din tandlægeregning, er det lige til. Med få klik kan du nemt uploade din regning direkte på vores hjemmeside, og vi udbetaler i gennemsnit pengene til dig inden for 36 timer til din nemkonto. Alle danske tandlæger kan sende din regning direkte til os. Beregn din pris på vores hjemmeside i dag.